Og det, der for mig er helt, helt afgørende, det er stadigvæk at være, hvad skal man sige, at være intenst i live. Det må ikke blive, og det vil aldrig blive ligegyldigt, hvordan jeg bruger mine dage. Ja, tak skal du have. Jeg vil også sige, må det lykkes. Og hermed siger vi fra Studie TV-byen tak for i aften. Mellem mennesker er tilbage næste mandag. Og nu til Rul og Rock og sære gæster hos Jonas Hallberg på Grand Hotel i Stockholm.